Jeg har første F for forældrene. Vi vil bare fortælle om dansk og matematik. Vi vil rigtig godt foran jer, men vi kunne desværre ikke på grund af vi skulle noget andet. Vi begge to skulle arbejde. Ja, okay, nu vil vi fortælle om dansk. Dansk, det er et obligatorisk fag. Ja, som man har i alle gymnasier i Danmark. Og det er uanset om det er HX eller STX. På økonomilinjen, der har vi det også på A. Det vil sige, at vi har det alle 3 år. Og A, det vil sige, at man har det 3 år. Og B vil sige, at man har det 2 år. C vil sige, at man har det 1 år. Og selvfølgelig, ja. Ja, og niveauet er derefter. Det vil sige, at A, det er det højeste niveau, du kan komme op på. Ja. Og i dansk, der har vi Laura, som også er vores dansklærer, som er sikkert der eller der. Det ved vi ikke rigtigt, men ja, deroppe at sige. Den er grundforløbet, så starter vi med genrerne. Og så kom vi i dybden med nogle genrer som sagt prosa, sagprosa, altså de hovedgenrerne. Og fiktion. Ja, derefter kom vi ind på noget med fortællerteknikker, hvor vi også afleverede en opgave omkring det. Tidspunkt, der er vi i gang med sprogkaraktertesten, hvor at vi også har læst bogen Du forsvinder af Christian Junkersen. Og vi har lige lavet en aflevering, som vi har brugt 6 elevtimer på, som var om sprogkarakteristik. Yes, og nu er det tid til matematik. Og i matematik, der har vi Morten. Ja, og der har vi på nuværende tidspunkt på C-niveau. Det vil sige, at vi kun har det første G ud. Man kan så vælge at hæve det til enten B eller A. Alt efter hvilket niveau man vil have. Ja, og det skal vi så gøre på her til jul. Så skal vi bestemme, om vi vil have det på B eller A. Eller bare tage samfundsfag på B i stedet for. Og lade matematik være på C. Og her, der er en matematik et obligatorisk fag. Vi har Morten Engelskmand i matematik. Ja, og i starten af grundforløbet startede vi med nogle repetitionsopgaver. Så lavede vi også en aflevering. Og lidt af det, man allerede vidste på forhånd, han skulle se på hvilket niveau vi lå. Ja. Og nu så er vi i gang med lineære funktioner. Det er lidt svært emne, men Morten han er god til at forklare i detaljer. Ja, og inden det, der har vi lavet en masse matematik, og vi har også lavet en aflevering, hvor vi skulle skrive lidt om for eksempel procent, nogle noter til os selv. Det var en god opgave. Og her til sommer, så kan vi måske risikere at komme til eksamen i matematik. Hvis man vælger det på C-niveau. Ja, hvis man beholder det på C. Og ja, for vi skal jo igennem 8 eksamen inden for de her 3 år på Niels Brock. Vi ses! Jeg håber, I har nydt det.